Hej alle, kære venner. Velkommen til Martin Kassler. Detaljen om venstrefløjen, det vil jeg sige, at den fakkel er blevet brugt videre og også meget længere end da jeg i sin tid startede i midten af 90'erne. Og det er, hvis man virkelig vil være up to date, så godt som nogen gør det i Danmark i dag, så er det UR-spørgsmål, som jeg håber og regner med alle her kender og hjemlige frekventerer. Jeg vil i dag, ja, kulturmarxismen i historisk lys. Det ligger så faktisk i forlængelse af den lille tilfældighed, at det foregående oplæg eller foredrag, vi havde her, ville fortælle os, at vi prøver at fortælle lidt om, hvorfor vi i dag tænker, som vi gør, kan vi så sige. Nu er ikke det folk, der sidder her, men hvad er det, vi oplever? Jeg vil prøve at give en kort ris af marxismens historie. Det bliver meget kort. Men det er for at vise, for at fortælle, hvorfor at kulturmarxismen bliver interessant, faktisk nødvendig for den marxistiske bevægelse. Så vil jeg give et kort rids af, hvad kulturmarxismen er, og så vil jeg sådan ligesom slutte af med, hvorfor at den har fået den indflydelse, den har. Så det hele handler i virkeligheden om historien. Karl Marx, hvor mange her kender ham? Yes, se alle. Det siger noget om Karl Marx's, eller kulturmarxismens indflydelse. Fordi hvis man ser på ham som tænker, så træder han overhovedet ikke ind i rækken af de store europæiske skikkelser. Han er typisk det, som en historiker, der hedder Paul Johnson, har betegnet, eller bruger omkring. Nej, undskyld, det er ikke Paul Johnson, det er von Hayek, der om intellektuelle har sagt, at de grundlæggende er second-hand dealers in ideas, at de sådan brugtvognsforhandlere inden for idéernes rige. Og det er von Marx. Der er ikke meget, man kan sige, der er originalt hos ham. Han stiller med arm og ben. Jeg skal nok komme tilbage til, hvor han faktisk er originalt. Okay, Karl Marx han dør i 1883. Han skrev sig hele sit liv, han var utrolig produktiv. Og han skrev mange breve, det gjorde man dengang. Han skrev mange udkast til bøger, der aldrig blev til noget. Og hans livsværk, de sidste år af hans liv, arbejdede han så på sit livsværk her, Das Kapital. Så da han dør, der er første og anden bind udgivet. I andet ben, der lover han ligesom sine ikke ret mange disciple, han er stort set ukendt landløb. Men han lover dem i ben 2 af deres kapital, at han har set en mekanisme i kapitalismen, der gør, at kapitalismen vil af sine egne indre modsætninger, for nu holder os i den marxistiske term, gå til grunde af sig selv. Så revolutionen er lovet. Altså det her system vil bryde sammen, nu handler det kun om for socialister, eller kommunister, eller socialdemokrater, hvad de nu kalder sig her, og så at sige, lave det forberedende arbejde, så man er klar til at gribe tøjlerne, når det her system bryder sammen. Hans kurator er Friedrich Engels, som han samarbejder med hele sit liv, og han er en rigmandssøn, tysk rigmandssøn, der i den sidste del af deres forhold underholder Karl Marx, og han har tid til at sidde og skrive alle de her vigtige ting, som han synes. Engels, i perioden efter Karl Marx' død, kommer i kontakt og får stor indflydelse på det nystiftede tyske socialdemokrati, SPD. Og der er et samarbejde mellem ham og en, der hedder Karl Kautsky, som er SPD's leder, om at gøre marxismen til den officielle SPD-ideologi. Det de mangler, det er sådan en Weltanschauung, som man kalder det. Og det budskab, som Engels kommer med, det er denne her, at marxister skal ikke være voldelige revolutionære. De skal forberede revolutionen, men den betingelserne, de skal ikke ud og omkaste kapitalismen, fordi Karl Marx har lovet os, at der er de her indre modsætninger, der gør, at den alligevel vælter. Og, sagde Engels, jeg er ved at samle Karl Marx' skrift, og så tredje ben af deres kapital. Det er der, nu kommer han så. Det her, vi får at vide, hvad det er for nogle mekanismer, der ligger i kapitalismen, der gør, at den alligevel vil styre sammen, eller under sin egen vækst, så at sige. Så SPD, de går ligesom ud og siger til den tyske arbejderklasse, at vi skal ikke være voldelige revolutionære, vi skal bare forberede os.
Og så kommer tredje ben af Das Kapital. Og dem der, der er en østrigsk økonom, der har ventet på dem, fordi han ved, at det Karl Marx har skrevet i eller har lovet i bind 2 af Das Kapital, det holder bare ikke. Det ved han som økonom. Så han kan lige snart den udkommer stort set, skriver han fat i den, skriver en anmeldelse, hvor han piller Karl Marx fra hinanden. Det oplever marxismen, sådan som vi kender den, sin første krise, og man taler der i 1890'erne om marxismens krise. Fordi SPD står jo nu med et forretningsproblem. Altså, hvor skal de nu gå hen? Det, der så er kendetegnet, det der i min bog kendetegner en marxist, fordi hvor er hvem, hvad, hvor. En marxist er en, der siger noget. Når han siger noget, kommer man ind med en ny forklaring. Som det mindste må det ikke være i strid med det, Karl Marx har skrevet eller sagt. Det er sådan, jeg, altså, når man overhovedet gider referere til Karl Marx, er man i min bog marxist. Marxist i præget i hvert fald. Det er vigtigt, at profeten stadigvæk står i en anden forstand, som en sandhed siger. Nu har vi så, at SPD, bobber vi lige øjeblik, men de ligger så og kæmper med de her, der kommer nogle reformister, Bernstein eller de nu ellers sidder. Det er SPD's historie, det er ikke vigtigt for det, som jeg vil fortælle. I den anden ende, der har vi en russisk socialdemokrat. SPD, hvorfor er SPD så vigtig? Fordi SPD bliver modellen for alle andre socialdemokratier. Og det gælder i Danmark, det gælder i Rusland osv. Det vil sige, at profeten Karl Marx kommer jo ind og får den her. Alle må forholde sig pludselig til Karl Marx, som da SPD ligesom tager ham til sig. Og man kan jo se det, også med det, vi kan kalde højrefløjstænkere. Altså, de studerer ham op. Nå, men Søren er den her obskure jøde over i London, som er død her for 10 år siden, ingen kæft, der kender ham. Og nu kender alle ham. Og det her store, med tusindvis af medlemmer og store vælgerfremgang osv., parti i en stor, tung, fremadstormende industristat, nemlig Tyskland, de har lige pludselig den her profet, den her mand, som alle skal forholde sig til. Men så kommer krisen så, som sagt. I det russiske socialdemokrati, der sidder så en anden marxist, altså Marx kender, en der virkelig læser Karl Marx. Og det er Lenin. Og han kigger jo på den her krise, og hans måde, så at sige, at løse marxismens krise på, det er ved at gå tilbage i alle de andre skrifter, fordi der er væld af skrifter fra Karl Marx op, som sagt, han var myreflivig. Så han stykker så at sige Marx sammen, og grundlæggende går han ud og siger, den Marx, hvis vi ikke kender, det er Marx filtreret eller distilleret gennem Engels. Den rigtige Marx. Han prædiker benhård klassiker, anført af et avantgardeparti, der selv skaber betingelserne. Altså et revolutionært terroristisk parti. Det bliver hans fløj, bolsjevikkerne, inden for det russiske socialdemokrati. Det er så det, de prædiker. Nu når vi så Første Verdenskrig. Første Verdenskrig er jo nok en af marxismens kriser. Fordi alle marxister hævdede, at arbejderklassen, altså at der ville ikke komme krig, fordi arbejderklassen i forskellige lande ville aldrig nogensinde slås mod hinanden. Nu var de så klassebevidste, takket være marxismen og deres prædiken, at de ikke ville gå i krig med hinanden. Men det gjorde de jo altså. Og der er hersker sådan gået ud i krig, og bolsjevikkerne får magten i Sovjetunionen. Og nu er der pludselig i den, hvad skal vi kalde det, den benhårde marxisme. Der er der altså håb og brøde. Der ser man, okay, vi har taget magten i et kæmpe land. Men det var ikke det land, som Karl Marx boede, man ville tage magten først i. Det var jo Tyskland. Så der er stor håb i Tyskland, og man går på barrikaderne, Spartakistforbundet, de tyske frikorps, hele den historie. Det breder sig til Ungarn, hvor der en kort overgang er en kommunistisk republik. Bayern bliver udråbt til en rådsrepublik. Den røde her rykker vestover for at hjælpe til, og bliver stoppet ved 1920 ved en af de for europæisk historisk mest afgørende slag faktisk, selvom det ikke er særlig blodigt i forhold til de her enorme materielle slag, vi kender fra 1. verdenskrig, og selvfølgelig også store slag fra 2. verdenskrig. Men det er der, den røde her bliver stoppet. Hvis den røde her var trængt ind i Tyskland, er det muligt, at historien havde set en anderledes ud. Fordi alle de her spartakister og syndikalister og anarkister, hvad de nu kaldte sig, der lå og slog, de tabte jo, fordi de ikke kunne, altså, de tabte grundlæggende kampen om gaden, fordi de ikke kunne slås med frikorpsen. Ja, det kunne de godt, men de kunne ikke tæve.
Og havde de fået den røde her ind, måske bare med 25 eller 30.000 mand, under højt og meget, meget dygtige, erfarne frontsoldater, der var til top med, hvad det tyske frikorps kunne stille med. Især den lettiske riffeldivision, eller hvad det hedder. Altså var en af første klasses kampmaskine. Og hvis dem var kommet ind i Tyskland og havde hjulpet de her spartakister og så videre, kunne historien have set anderledes ud. Men de bliver slået tilbage over en bred front. Taber og sidder så kun fast i Sovjetunionen. Nu er vi ved at være lidt fremme ved kulturmarxismen. I Ungarn sidder der en af de der kommissærer, en rigtig intellektuel gangster, vil jeg kalde ham, ikke? Fordi han er også en dræber, han er skyldig i han underskriver dødsordre, jeg ved sådan noget. Ja, en rigtig kilder. Men han er også en intellektuel. Han læser også Marx. Og han sidder også, og efter at de blev jaget ud af Ungarn, de her kommunister, så er han sådan noget, begynder så at sige at genlæse Karl Marx igen, eller i hvert fald at læse nok en gang Karl Marx. Hvad gik der galt? Fordi de revolutionære betingelser, anarkiet og store adelsslægter var faldet osv. osv., så umiddelbart så det ud som om, at de revolutionære betingelser, som Lenin jo havde prædiket, at Marx havde prædiket, de skulle jo sådan objektivt have været til stede. Hvad er der gået galt? Hvorfor fik vi ikke arbejderne med os? Hvorfor gik menige soldater i frikorpsene og ikke i rotkæmperforbundene osv.? Han begynder så småt at snuse til et begreb, som en ung Karl Marx havde haft gang i. Og det er noget, der hedder fremmedgørelsen. Og her kommer, hvis man spørger mig, her kommer det originalen, det eneste sådan blivende originale ved Karl Marx og ved det helt centrale i kulturmarxismen. Det var så lige den korte historiske gennemgang. Nu er vi så, der skulle prøve at illustrere, hvorfor at kulturmarxismen faktisk er en tvungen vej, marxister bliver nødt til at bruge for. Altså, spørgsmålet for marxister er jo hele tiden, når Karl Marx er vores profet, hvorfor tager han så fejl? Ja, altså, hvorfor viser historien sådan noget andet? Ja, og så går de så, de er intellektuelle. Det vil sige, de er bogen, det er folk, de ønsker at finde sandheden i bøgerne. Bøgerne, altså hvad Karl Marx skrev, skal stemme med virkeligheden. Og så er det så med at finde. Så er det så heldigt, at Karl Marx, som sagt, er en, der har skrevet rigtig meget, og han skriver, og det hænger ikke sammen. Men det er jo så også godt, fordi så kan det være at finde det, man leder efter, før eller siden. Altså, godt sagt i hvert fald. Fremmedgørelsen. At begreb, han tager fra, Karl Marx tager fra helt. Og man kan sige sådan i, ja, det gælder generelt i min filosofihistorie, altså så er fremmedgørelse, det er et eksistentielt træk ved menneskets eksistens. Ja, vi er alle sammen i situationer, hvor bare det, hvis man står med noget, man ikke forstår, ikke? Hvorfor gik den i stykker? Oplever man en kortvarig, ikke særlig frustrerende, men en kortvarig situation af fremmedgjorthed. Man træder tilbage fra debattet og er i en situation, hvor man er sørger. Ikke også, ikke? Så det er et fundamentalt træk, det er et eksistentielt træk ved menneskelig eksistens. Kan følge mig her? Godt, fordi det er faktisk meget vigtigt, at nu kommer. Det er kunstgreb, Karl Marx gør. Han siger, fremgørelse. Det er et karakteristisk og enestående egenskab ved et bestemt system, nemlig kapitalismen. Når kapitalismen falder, kan vi en dag på vejen frem mod det kommunistiske paradis, utopi, men det bliver han aldrig selv kaldet, hvor vi ikke er fremgjort. Det er det udgangspunkt, som kulturmarxismen bygger på. Og lad mig give et eksempel på, sådan i praksis, hvad kulturmarxisme er. Eller hvordan den fungerer i praksis. Der, hvor den slår rigtig meget, og der, hvor den dominerer, det er inden for kunst, det er inden for videnskab. Lad os tage kunst. Enhver kan lave en film om... lad os tage ægteskabet. Enhver kan lave en film om et dårligt ægteskab. Det behøver man lave af kulturmarxister. Det kommer helt an på, hvad er, man putter ind i filmen om det dårlige ægteskab. Fordi kulturmarxisten
budskab, enten eksplicit ved en eller anden person, vi nu har identificeret os med i filmen, eller ved en eller anden form for budskab på anden vis. Altså, kulturmarxismens budskab i filmen er, det dårlige ægteskab skyldes fundamentalt, at ægteskab som institution er umenneskelig. Hvor andre, mere virkelighedsnære, så at sige, altså, ja, der kan være mange grunde, ikke? Hvad er det, folk er vokset fra hinanden, eller dårfældig mand, eller dårlig karakter, whatnot, ikke også, ikke? Men det er grundlæggende et fundament, altså, at der mennesker passer ikke sammen, det kan være ulykkelig kærlighed, bla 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 bla, men basalt set er det jo godt, hvis de ellers skulle finde ud af det, så de kunne forblive gift, eller i hvert fald gå fra hinanden, og så ud og finde nogle nye at blive gift med, fordi det er det, at lykke rent faktisk findes i et blivende, stabilt og godt parforhold, om det så lige skal være gift eller ej, men I er med på ideen, ikke? Det samme gør det inden for videnskab. Der gør man faktisk det trick, at man, altså, hvis der en, der kommer og siger, jamen, jeg vil være gift med min hustru, altså sådan noget, health freezes over, ikke? Altså, jeg vil gå gennem ild og vand og så, jamen, og så videre. Jamen, før eller siden vi begyndte, da de jo ser, da kulturmarxisten, jo ser eller hævder at se, at ægteskabet er en unaturlig institution, vil han på et eller andet tidspunkt begynde at synes, der er noget galt med dig, med ham, med det. Og det giver ophav til en vis form for kulturmarxistisk psykologi, som flugter med det, det samme, den flugter med psykoanalysen. Det var sådan lidt om, hvordan kulturmarxismen rent faktisk fungerer, og hvordan det virker, og hvorfor han så fået så stor indflydelse. Det sker med 2. verdenskrig. Efter 2. verdenskrig, så jeg kan lige gå tilbage til den historiske. Det, der sker i 30'erne, det er vi nok alle sammen hørt om Frankfurterskolen. Frankfurterskolen er en gruppe jødiske intellektuelle, der er finansieret af en jødisk rigmand, laver sådan et socialforskningsinstitut. Og de, i modsætning til ham Lukas, jeg nævnte tidligere, så er de dels af de mange, de har ressourcer, og de er meget mere systematiske. Deres ambition, det er at anvende den her, hvad skal man sige, marxistiske tænkning, hvor hele udgangspunktet er, den verden vi ser, de institutioner vi ser, kirke, familie, you name it, er grundlæggende unaturlige. Dem skal vi befri mennesket fra. Og det er kun gennem en eller anden form for revolution ude i samfundet, eller ude i fremtiden. De har ikke nogen speciel indflydelse. Det skal lige siges, at i Italien samtidig, der sidder faktisk en italiensk kommunist, der omgivet sidder i fængsel under Mussolini. Han tænker meget det samme, det er en, der hedder Gramsci. Og Gramsci, han bliver meget nævnt nu om dagen, især hvis man ser amerikanske konservative. Men der vil jeg altså sige, at de gør det historisk ikke korrekt, fordi han får ingen indflydelse. Han bliver først genopfundet, eller hvad hedder det, genfundet i 70'erne. Er det italienske kommunistparti, der skal til at profilere sig i forhold til Sovjetunionen. De vil lave det, der hedder eurokommunisme. Og det er der, Gramsci så kommer fra. Men jeg kan sige, at det interessante helt historisk det er, at han sidder nede i en celle og tænker de samme tanker. Han siger, vi kan ikke længere bare tænke økonomi osv. osv. Vi skal angribe de kulturelle, de videnskabelige institutioner som marxister. Vi kan ikke bare, det er ikke bare kapitalister, det er også dem, der, altså det er præsteskab, det er osv. Frankfurterskolen, som sagt, har ikke nogen nævneværdig indflydelse, men da Hitler kom til magten, så som så mange andre jøder, så flygtede de til USA. Efter krigen har de, og i USA blev de taget varmt imod, hvor der er et meget stærkt, og det er endnu stærkere i dag, netværk af jøder, som tager godt imod dem, sørger for, at de får stillinger osv. Efter krigen, så arbejder man FN. Og inden for FN, der er den mest betydende, i hvert fald i de første 20 år, 30 år måske, af FN's historie, det er UNESCO. Og der dominerer Frankfurterskolen fuldstændig. Det er faktisk sådan, at hovedkvarteret for UNESCO i Europa er lige ved at blive lagt på Frankfurterskolen rent fysisk. Men det bliver en anden by, så jeg tror ikke, de havde ressourcer til det. Hvad sker der så? Hvordan får de så indflydelse? Det, der sker, det her. Vi kender alle sammen historien om, ja, det ved jeg ikke, om vi alle sammen gør, men om afnazificeringen af Tyskland efter krigen. Det vil sige, at alt, hvad der stort set havde med det tredje rige at gøre, skulle nu fjernes fra pensum fra osv. Hvad de færreste er klar over, det er, at det samme sker faktisk i både Vesten, altså i både Vesteuropa og i USA.
under angivelse af de retningslinjer, som UNESCO, det vil sige i baggrunden Frankfurtskolen, lægger, der udskifter man simpelthen pludselig en helt, altså en helt måde at tænke på. Pludselig er det kun Frankfurtskolen, man læser, eller folk, der er relateret til Frankfurtskolen. Samtidig så sker der i 60'erne et boom af universitetsstuderende, som ikke er set nogensinde før i verdenshistorien. Jeg kan ikke huske tallene, men det er altså sådan noget, bang, siger det. Så er der altså bare millioner af, altså verden over. Og i alle de industrialiserede lande, især på studier som psykologi og sociologi, der kommer alle de her unge, mange af dem er jo førstegangsakademikere, det vil sige, de er enormt stolte af at være akademikere, at de bliver optaget på universitet. De tager det selvfølgelig kritikløst til sig. Altså meget af det, som, og man kan stadig møde dem, hvis de kender en Schopenhauer, eller en Feuerbach, så kender de, fordi Marx har skrevet om ham. Det er fordi de selv læste dem. Altså det er sådan det på det idehistoriske plan. Samtidig så den her, jeg taler om den her flugtning, der er mellem en Frankfurtskole psykologer og freudianismen. Den slår igennem i Hollywood. Og jeg har aldrig set egentlig nogen ideologisk sådan, altså det man kan sige, at mange af manuskriptforfatterne i Hollywood var og er jøder. Og jeg ved, Paul Johnson har betegnet marxismen som a clever Jewish conspiracy. Så han med et glimt i øjet. Men det kan godt være, at grunden til, at den her nye måde at se mennesket på, den her kulturmarxistiske måde at se tabula rasa, som du snakker om, fordi det er grundlæggende det. Ja. Det er jo en ældre filosofisk tradition. Men her, de sætter ligesom, de hænger det op på, at vi kan holde op med at være sådan. Altså, eller rettere sagt, i den anden ende vil vi være lykkelige. Det ville en John Locke jo ikke have sagt. Altså, selvom han troede på tabula rasa også. Men i Hollywood, det var det, jeg ville tilbage til. Altså, de filmmanuskripter, der bliver skrevet, og man kan simpelthen se fremad, er dybt præget af den her nye psykologi. Nu skal, og det er det helt centrale, nu skal autoriteterne fælles. Og det her, for eksempel freudianisme, er rigtig godt, fordi der har vi alt det her med fader opgøret og sådan noget, ikke? Og pludselig ser vi et væld af film, der skildrer den vestlige familie som dysfunktionel, hvide mænd som voldelige, og jeg ved ikke hvad, og så skal vi pludselig have, at vi har slået indianer ihjel, og så er der slaveri, og så er der det ene og det andet, og et cetera, et cetera. Og det starter faktisk, hvis det starter tidligere, end man tror. Altså jeg har set western, der er den liggende derhjemme, vi har lavet min egen arkeologi omkring det her. Der er western, så jeg lavede for 253, som kunne være indspillet i dag. Og så tænkte jeg, alright, det var sgu tidligt, fordi det er ikke dominerende. Western-genren holdt jo stand længe, det er jo den, der rent folkelige. Vi starter med de kloge hoveder, fordi de er nemmest at påvirke. Og det viser undersøgelser. Bedre uddannet, bedre begavet, jo nemmere er du at få overbevist om, at det du tror på er sandt, det vil sige, at du ændrer aldrig din mening. Hvor almindelige erfaringsbaserede mennesker er meget nemme at få til at skifte mening, når de ser noget nyt erfaringsbaseret. Så man skal selvfølgelig gå efter dem, der nu er kommet ind, den her generation, store generation, som også er de første ungdomsforbrugere, der begynder selvstændigt at bruge penge. Så nu har man et ungdomsmarked, ungdomsfilm, ungdomsplader osv., der slår igennem der. Alt 60'erne, men rigtig i 60'erne. Vi får det her berømte studenteroprør i 60'erne, men igen går man tilbage. Der er slet ikke tale om noget studenteroprør, det kan man godt sige, men de sparker åbne døre ind, hvilket flere af de datidens studenterledere senere har indrømt. Altså sagt, ja, vi ordner, vi streger, vi vil have det hele. Og alle professorer og så videre, til stor sag, kom ind, folk, værsgo, yes, jamen nok. Så det vil vi også gerne. Ja, I unge, tag magten. Det er også ikke, hvad det er. Ja, I artister, tag magten. Hvad sker der så i alt det? Der sker det, at alt det, der ikke er kulturmarxisme, ja, det er blevet fjernet. Nogle overlever. Lad os tage en Rudyard Kipling. Han var overlevet. Simpelthen fordi han er så, hvad skal vi sige, stærk i poesi, og har skrevet så gode bøger, at han, altså hvad skal vi sige, det ville næsten være umuligt at få ham ud. Men der er masser af andre, der pludselig forsvinder. Og når man går tilbage i historien og laver sin egen arkeologi, som højrefløjen er begyndt at gøre bedre og bedre. Jeg savnede det meget for 20 år siden, og nu kan jeg altså se rundt omkring, at der er folk rundt omkring, der
har fingrene nede og genfinder gamle film, gamle bøger osv. osv., som burde være læst af alle og burde være bekendt af alle. Så når vi, hvis vi nu springer frem til, hvor er vi i dag? Vi er i dag, når vi går ud, nu havde vi en snak her lige før omkring menneskerettigheder. Jeg sad og tænkte på, det er virkelig umuligt at komme til at tale kritisk om menneskerettigheder, fordi folk de får det jo allerede fra barnsben, de får det fra hjertet i skolen, de får det fra gymnasierne, og især hvis de går på universiteterne, så er det en selvfølgelig. Og hvis et lille parti, som der prøver at kæmpe for sin eksistenskamp og få nogle vælgere og få nogle stemmer og så videre, få nogle medlemmer og sådan noget, så er det, jeg tror ikke, det er noget, man skal bruge meget tid på sådan at gå ud og overtale folk om. Men jeg tror, man skal være klar over, hvad det er, altså, hvordan de mennesker tænker, og hvad det er for nogle kræfter, der påvirker dem. Hvis man skal håbe at kunne komme ind til dem. Og der mener jeg ikke bare at tale i et sprog, folk forstår, fordi det er så elementært. Men også at vide, at den, hvad skal jeg sige, idehistoriske, altså når en vælger står foran jer, er det i virkeligheden en repræsentant for den idehistorie. Det kan godt være, at vælgeren ikke selv ved det. Men når man står og siger noget, så siger man nogle idéer, som man har taget fra sig et eller andet sted. Og når man ved, hvor de idéer kommer fra, så er der altså også, historisk set kommer fra, så er der også en mulighed for at finde den nøgle, der kan give op. Det er i hvert fald, hvad jeg vil håbe på jeres vegne. Yes. Er der nogen spørgsmål? Det er helt tomt. Det er godt. Så vil jeg sætte mig ned. Som Martin har haft omkring kulturmarxismen. Det er vigtigt for os at forstå den baggrund, der, eller det, der ligger til grund for hele Vestens forfald af i dag. Og Martin har introduceret det rigtig godt for os, og jeg håber, det inspirerer folk til yderligere studier af kulturmarxismen og af de øvrige fjendtlige elementer, som truer Vesten og vestlig eksistens. Nu nævnte du selv Rudyard Kipling. Og en af de perler, han havde skravet meget ind til benet, var størst af alt er kærlighed. Og det er netop det, det er, og det er det, der ligger til grund for vores kamp. Størst af alt er kærligheden. Kærligheden mellem os som individer, som par i ægteskab, men også størst af alt er kærligheden til vores folk. Mange tak, Martin, for dit oplæg og en lille præsent. Tak.